Glorious. Hallelujah. Gloria, hallelujah. Gloria, hallelujah. Gloria, hallelujah. We are thy good, hallelujah. Shatira Baba, ya hallelujah. Gloria, Gloria, hallelujah. Gloria, hallelujah. We are the good. Halleluja. Jeg vil gerne sige til dig, min kære bror, min kære søster, tillykke. Tillykke, glædelig jul. Fordi i første Moses bog 2, verserne beskriver, at Gud har brug for jord, træerne med rigtig god frugt. Og derfra, det var også træerne for liv og træer fra det godt og dårligt. Det er okay, at vi snakker lidt om træerne fra dårligt, godt og dårligt. Men det handler om træerne, der giver liv. Det handler om Jesus. Glædelig jul. Bibelen beskriver Jesus som et træ. Et træ. Og beskriver os i Matthæus 2, vers 2, som et stjerne. Halleluja. Så vi er træerne, vi er stjerne. Og vi har gave. Gave her beskriver som Messias. Messias er den, der kommer med gave, kommer med liv. Matthæus 3, fra vers 13 til 17, beskriver Messias som en, der er fuld med guldhelligånd. Og han har Guds ord som magt. For det præger den nylle, det gode nylle. Halleluja. Han har i ham som gav til os. Halleluja. For vi skal blive befri fra sindes. Han har forståelse. Og han har kommer for at vise det gode i ham. Han har godt behandlet til os, som rasker os. Og han er advokat mod dårligt, der peger fingre til os. Han er advokat mod dårligt. Han kommer at være en, der giver
størstelig, som støtter os. Glæde. Den kommer at kompensere, giver tilbage vores tanker. En fjerner depressioner. En fjerner ensomhed. Messias, den giver, den stjerne, det har en personligt, han er en stjerne. Halleluja. Han er et og en giver for os. Og vi må være glade for at fejre jul. Og alt, hvad vi kan, det er at låse ham og huske, som er dejligt og godt, at det fejrer jul for det. Messias, Kristus, den træer, den stjerne, han er kommet til gave. Med gave. Til os. Jeg elsker jer, min kære bror, min kære søster, og rigtig god jul i Jesus, i Messias navn, og alt til røg til Gud. Og vi siger tak, fordi Messias har givet os Gud Helligånd, som beskriver i evangeliet. Johannes 14, vers 18, vers 17, vers 26, også Johannes 16, vers 13. Alt, det var Jesus, der gav til os. Og vi elsker ham, og vi må ære med ham. Jesus, fred og kærlighed. Fred og kærlighed. Glædelig julefamilie. Jesus Kristus navn.